så er det altså ultra vigtigt at beskytte sig, når man går ud i solen. Og Jan Thorborg, velkommen til. Du er hudlæge, og du skal hjælpe os med at forklare, hvordan man bedst beskytter sig. Hvad er det allervigtigste, når vi taler solbeskyttelse? Jamen, det er at undgå at blive rød. For hvis først man bliver rød, jamen, så er skaden sådan set sket. Man må gerne blive brun, men det skal helst ske meget langsomt. Og hvordan man så undgår at blive rød, det kan vi komme tilbage til, fordi der er jo forskellige typer af hud, som man ser på os danskere. Vi har nogle billeder af 3 forskellige danske mænd, som du kan prøve at se her. Den ene er rødhåret, lys i det, så har vi sådan en gennemsnitlig mand i midten og en mørk over til højre. Hvad for en solfaktor vil du sige, at de her 3 mænd her, de skal bruge? Jamen, jo mindre pigment man har i huden, altså jo lysere man er, jo højere faktor skal man bruge. Så til venstre, den rødhårede, skal bruge en faktor 30, og de næste 2, vil jeg sige faktisk, for der er ikke meget forskel i de 2 hudtyper. De skal faktisk bruge en faktor 20. Og det, ja. Men når du siger faktor 30, hvornår er det så, han skal bruge det? Er det bare sådan til hverdag, eller er det, når han decideret tænker, nu tager jeg sydpå, tager på ferie, eller lægger mig ud i haven? Hvornår skal han bruge det? Det er lige så snart han kommer ud i solen, faktisk. Også til hverdag. Specielt i begyndelsen af sæsonen, hvor huden ikke er hærdet endnu. Så er det en god idé at gå op i en høj faktor. Så kan man altid drosle lidt ned i løbet af sommeren. Og så kommer det store spørgsmål så, fordi der er jo nogen, de tager solcreme eller ansigtscreme, som også kan have en solfaktor i ansigtet, når de går ud af døren. Men hvor tit skal man egentlig smøre solcreme på? Det afhænger af, hvad fysisk aktivitet man har. Hvis man sveder meget, så skal man smøre hyppigere. Og hvis man er ude at bade, så skal man også smøre, selvom der står det vandfast. Men sådan en gylden håndregel er hver 3. time. Og så er der jo nogle gange, hvor vi godt kan være lidt glemsomme. Vi får altså ikke lige hele kroppen med. Hvor er det, vi ofte glemmer at smøre solcreme på? Ja, men det er jo typisk de her helligdage omme på ryggen, og hvis man er ude at dykke sydpå, så er det også ryggen. Hvis man er ved ekvator, så er det jo tit fødderne. Ja. Dem skal man altså også huske. Se, så jeg skal på ferie her om en lille måneds tid, ikke? Jeg har noget solcreme. Jeg kan ikke huske, om det er fra sidste år eller forrige år. Kan jeg bruge det egentlig? Altså fra sidste år, hvis det har været ved stuetemperatur, så kan du godt. Men hvis det overhovedet har skiftet farve eller lugter, eller har ligget i en varm bil, eller ved stranden, så kan man ikke regne med, at det dækker nok. Så man skal huske at tjekke holdbarheden, ikke? Altid. Se, så er det store spørgsmål, hvor meget man skal bruge, ikke? Altså sådan en som mig, jeg er sådan et par 172 cm høj og vejer, og sådan. Ja, det er også lige meget. Hvor meget solcreme skal jeg bruge? Rigelige mængder. Ja. Og det er sådan omkring 40 ml. Nu kan du bare prøve at vise, hvor meget det er. Og det er den der 50, det var måske for meget. Kæmpe portion her. Og det er altså til hele min krop, det her, ikke? Ja, men cirka 40 ml til en voksen. Ja, det er sådan der. Så det her, det er alt. Og det skal jeg så, hvis jeg så er en lille smule aktiv og også går i poolen, det skal jeg smøre mig ind i sådan hver 2. til 3. time. Lige præcis. Det er godt nok meget. Hvis man vil være sikker på at være dækket af det, der står på tuben, ikke også? Fordi ellers så dækker det måske kun svarende til en faktor 10, hvis man kun bruger en tredjedel. Så lad os lige opsummere en gang. Man skal altså tjekke holdbarheden på sin solcreme. Man skal bruge rigeligt af det, og så for alt i verden, så skal man undgå at blive rød. Ja. Janne, tak fordi du kom.